God aften. Jeg skal lige have det ind på computeren her. Et øjeblik. Og skal lige have mute mig selv. Jeg tror, den ser meget god ud der. Man kan se lidt, og alligevel ikke se det hele. Jeg havde da glemt at tage min skæremaskine her. Det er ikke så godt. Og så skal vi lige have byttet stolene op her. Så er vi lige ved at være der. Skal vi bare se, om der kommer nogen på? Jeg kan selvfølgelig lige tage de her frem her. Sådan der. Der er en pose frem og det hele. Tada! Så er vi næsten klar. Og kaffen står der. Så er vi lige ved at være der. Kan vi se her. Så vi lige skulle tage noget af det her også med her. Sådan her. Det var bare lige noget karton, jeg lige skulle have hentet her. Så længere ind med dig der. Så tror jeg, vi er ved at være der. God aften, god aften, god aften. Og velkommen til. Jeg hedder Pia, jeg er Pelsgrab. Vi skal fortsætte lidt med vores bog her. Det er en Emperor foliebog. Hvor det er, at jeg har lige lavet nogle lommer her, hvor der vi kan proppe nogle forskellige ting ned i. Og der har jeg jo købt det her sæt her fra Premier Marketing, der hedder Prepale. Og det har jeg både købt i 12x12 tommer. Og i 6x6 tommer. Og de små Emperor. Og det er jo noget, der matcher hele vejen igennem. Så tænker jeg, så kan det kun gå godt. Nå, men vi prøver i hvert fald. Det vi gjorde sidst, det var, at vi lavede omslaget her. Og så lavede vi nogle sider herinde. Jeg lavede de her. Mens jeg kiggede på, og så tænkte jeg, så kan jeg lige lægge de sidste på her. Jeg har også snydt lidt, fordi jeg har lavet den her allerede forud. Sådan så den var fuldstændig klar og klappet. Og så skal vi også have tydet den på. Og vi skal have lavet lommer herude i siden også her. Her. Ja, der har vi lommer. Og så skal vi have lommen her også. På den side. Og der tænker jeg også, at vi skal have nogle, lidt større lommer på. Men lad os tage det, når vi kommer dertil. Jeg starter lige med at fjerne alt papiret her igen. Sådan her. Sådan, så vi har alle tingene klar. Jeg skal også lige have min nål og tråd og et blik. Det var det, jeg glemte nemlig. Jeg skulle også lige have min snøre med her, og min nåle. Sådan der. Så planter jeg min rumpet i stolen.
Og husk, hvis der er noget, I godt vil vide noget mere om, så stil endelig spørgsmål. Og hvis jeg gør det for hurtigt, så må I også lige sige til. Men til at starte med, så er det jo bare det samme, som vi gjorde sidst jo. Og det var jo at lave de her lommer. Lommerne er af pergamentpapir, pergamentpapir, vellum. Kært barn har mange navne. I sin tid, da jeg lavede kort og sådan noget, der brugte jeg jo pergamentpapir, som er pergamentpapir. Og det kan købes stort set i alle hobbybutikker. Men jeg købte så et restepati af en, som stoppede med at lave pergamenter, så jeg har en del, vil jeg sige. Nå, men jeg har jo klippet dem her ud. Eller skåret ud. Og jeg kan godt lige give størrelsen her igen. De hedder 2 tommer på den korte side. Jeg skal lige se. Nej, det hedder 5 cm. Vi kørte i centimeter, kan jeg huske. 5 cm. Og på den anden led, der er de 14 cm. Og dem lige med igen. Jeg undskylder lige for alle de der mange knaller der. Sådan der. Dem starter vi lige med at lige med først den her. Som I kan se, så har jeg jo lavet lidt på forskud. Og det fede med det her lim her, det er ikke så tydeligt at se. Altså man kan se det, ja, men det er ikke fordi det er grimt på nogen måder jo. Så det er rigtig lækkert. Nu fik jeg da kopieret her. Sådan der. Og husk, det er kun 3 af siderne, der skal limes. Whoopty. Jeg synes, jeg ryster lidt på armen i dag. Og så skal vi huske, at ikke lægge den for meget ind til den kant, hvor det bøjer. For propper vi alt for meget derind, så går det simpelthen i stykker nede i bunden, eller i ryggen her. Og det vil være lidt ærgerligt. Jeg tænker, om vi kan lægge det herover. Jeg har også fået ryggen, at det er meget tæt på mig. Sådan der. Og så har jeg altså gjort sådan en gylden regel, at der hvor jeg har min tommelfinger, der skal jeg aldrig nogensinde lime. Det vil sige, jo, det skal jeg jo med nogle ting. Men med sådan noget her, der husker jeg altid, at der hvor min tommelfinger er, det limer jeg ikke. Så det lige tager jeg sig fat i her. Har jeg prøvet nogen på den modsatte side? Nej, det har jeg ikke. Så sætter vi bare her. Jeg skal den nogenlunde prøve at sætte dem så ens på siden som muligt. Vi skal også lige tage op på den anden side her med det samme. Og igen, det er bogbinderlim, jeg bruger. Og det er stadig fra Hobbitik. Jeg har rigtig meget tilbage nu. Næsten helt ned i bunden her. Ikke helt ud til kanten. Og heller ikke ud til den anden kant, eller midten. Hvis nu, at vi ikke bliver helt færdige med filmen her, så laver jeg det ikke som en live, men så laver jeg bare en fortsættelse udenom kameraet. Fordi nu har jeg jo sat nogle andre ting op, jeg tænker, at vi skal prøve at lave. Og vi skal også snart have lavet noget mixed media igen. Det synes jeg er ved at være længe siden, så måske også lige skulle lave et opslag der. Og ellers, hvis der er nogen af jer, der har et ønske om noget, så skriv det enten ind i gruppen, eller skriv det til mig privat, eller skriv det under op her.
fordi så vil jeg da helt klart gerne lave det, så I kan se, hvordan det fungerer. Eller hvis I har brug for at få ene lektioner, så er I da også hjertelig velkommen til at komme forbi og få en kop kaffe. Så sætter jeg gerne en kop kaffe over, så kan vi da lige gennemgå, hvad det er, du godt vil eller vide noget mere om, eller lære noget om, eller prøve, eller whatsoever. Min dør er altid åben. Jeg skal selvfølgelig bare vide det på forhånd. Man kan ikke bare komme uanmeldt, så bliver man ikke lukket. Det er jeg ikke så god til. Så. Mangler vi kun i det herinde i midten her. Samme. Det er svært at se bukningen her. Den kommer godt nok meget langt den her på den anden side. Det skal vi lige have rykket op på de næste to hop. Jeg skal prøve at få skærsiden til at vende nedad, så den ikke vender opad. Det ser så grimt ud. Men nogle gange kan man ikke helt være uden den der skæreside. Så. Kan du huske, at bukningen er her? Så er den her. Der. Yes, det var lidt bedre. Halløjsa, Tina. Og god aften til dig også. Dejligt, du også kan komme forbi. Jeg har jo begyndt at gøre noget nyt, at jeg laver selve filmen i selve begivenheden. Fordi at, så er det kun dem, der har tilmeldt sig, der kan se filmen. Man kan så også tage på, måske så har man også mulighed stadig for at se filmen. Og så kan man altid gå ind under begivenheder og så tidligere begivenheder. Og hvorfor jeg gør det sådan, det er for at... prøve at holde min visning nede på selve Facebook, fordi jeg lægger den nemlig op på YouTube. Som jeg hele tiden har gjort. Og så plejer jeg jo at slette videoen. Det vil sige, at der er mange, der misser lige de forskellige links og hvad det er, vi ellers er kommet ind på og snakket om. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Så det er fremover kun jer, der tilmelder jer. Ellers sætter jeg på måske. Så ja. Det synes jeg er en god idé selv. Jeg har selv stiftet bekendtskab med det i en anden gruppe. En anden underviser, der laver blomster, det er Mediani. Hun gør det også på samme måde her. Med at hun laver blomsterne i... selve begivenheden. Og det synes jeg var en genial idé. Så det vil jeg også prøve. Nu må vi se, om det fungerer for mig også. Nå. Det var de sider her. Og som sagt, så har jeg jo snydt lidt jo. Så nu har vi en masse sider her. Der. Det ser brændt godt ud. Nogle af dem sidder lidt bare lidt skævt af hinanden, og jeg må have været træt den dag, men sådan er det jo. Vi kan ikke vinde hver gang, vel? Det kan heller ikke noget af tingene er lidt anderledes, som jeg så fint også siger i min film for tidligere i dag. Jeg er anderledes. Sådan. Så lægger vi lige dem her væk her, fordi nu skal vi lige have limet dem her på. Og der har jeg lavet en stor lomme. Det var, at jeg lige kunne måle den engang.
højden på selve lommen, den hedder 10 cm. Og længden, det er jo så 15 cm. Og hvorfor 15? Den skal også være kortere, kan jeg se. Den skal da kun være 14,5. Lige skærer lige. Det er godt, at vi ikke bare lige prøver lim på og lagde den på. Ja, 14,5, fordi at den er jo lidt længere end de andre papirer her. Så det skal vi lige have justeret også på den her. Og den her, den har en højde, der hedder 3 cm. Og skal den her også hedde 14,5. Nå, det har jeg skåret den til. Super. Så den her måske også 14,5. Vi kigger lige. Ja, den er også 14,5. Og 14,5. Fantastisk. Der er ikke et øje, der er tørt. Nå, vi sætter den her på. Og hvorfor jeg godt vil have nogle lidt lange, det er jo fordi, der er nogen, der måske laver et tag, eller et eller andet andet, hvor det er, lidt højt, eller man har nogle rester for papiret af, så kan man jo lige lægge det ned sådan her. Og den her op laver ikke bare som en almindelig lomme. Der limer jeg kun ud siden her, fordi så kan man have det liggende indenunder her, og så kan det gå ned i lommen. Det vil sige, at det sidder ikke og flager power og ødelægger alt muligt. Det er den erfaring, jeg har, når jeg har lavet mine journals. Så dem ligner jeg. Limer jeg lige på her. Jeg er noget af en sprogspasser i dag. Og jeg tror, det er fordi, at da det var, jeg skulle optage min film tidligere, så blev jeg nødt til at optage den 5 gange, fordi jeg synes virkelig, jeg lignede sådan en sur kartoffel. Og det var slet ikke meningen. Det var slet ikke meningen. Og jeg er så ked af, at man har fået opfattelse af, at jeg var sur og alt muligt, fordi det var jeg slet ikke. Og prøvede virkelig på at smile og grine og ja. Så jeg undskylder lige, hvis I tror, at jeg er pissesur, fordi det er jeg i hvert fald ikke. Jeg er langt fra sur. Man skal jo lære af de ting, som man nu end laver, ikke? Og jeg forstod også godt det der med, at når I så også sagde, at de var godt nok lange, mine film og sådan noget. Ja, jeg tænker bare, ja, det er de. Se, så lægger vi den næsten helt op her. Fordi hernede er det lidt limere, men heroppe omkring, og alligevel så kan man stadig få fat på tingene her. Og den er lige bred med den her, men om den ligger helt lige præcis. Ah, det kan godt lige svinge et par millimeter eller to. Nå, vi skal tilbage til projektet her, og jeg vil da sige, at jeg synes, det er et vildt fedt album, det her. Også fordi, at så får man bare samlet tingene et sted, og det er så fedt. Nu havde jeg jo nogle andre små ting også i Prima Marketing. Jeg havde fået den her i min månedspakke for Picturing in the World, tror jeg nok. Nej, det var fra My Creative Scrapbook, og den hedder noget med farmer. Den her, den er købt ved siden af som en add-on til månedskittet for Picturing in the World. Og jeg tænkte, at dem kan man jo også sagtens putte ned i, det behøver jo ikke at være lige nøjagtigt navnet her. Altså, det er Prima Marketing, begge to CTM, så kan vi jo måske få plads til det hele. Og så har vi jo de her lange nogen her. Bare se sådan en her, den kan jo lige komme herned og ligge. Og de her, de kan måske lige ligge bag i her. Jeg skal så måske ikke lige ligge på forsiden her, men nu er det bare, fordi vi lige havde lommen. Så er der anden dernede der, ikke? Men lad os fylde i, når det er, vi er færdige med at lime her og sy. Nu må jeg endelig få samlet den op. Og ellers har jeg en kat, der lige pludselig dig her med den. Vi skal også lige lime den her. Gud, jeg troede, jeg havde sat dem alle sammen færdige. Hej, det er også varmt. Jeg
kampsveder simpelthen. Og så siger den 19 grader udenfor. Det forstår jeg bare ikke, fordi at når jeg er udenfor, ja, sveden havler bare ned af mig. Det er lige før, man skulle tro, at vi kommer syd på her. Nej. Nu skulle jeg til at lime den her. Det gider vi ikke. Kan vi lige fjerne det lim der? Der er også noget om, at man kan få sådan et viskelæder-agtigt. Jeg tror faktisk, at jeg har sådan en egentlig. Der kan fjerne det der. Det er typisk bare sådan noget her. Og det er igen det der med, jeg kan sgu ikke lave nogen film uden at lave nogen fejl. Men sådan er det. Som jeg også siger, der er sgu ikke nogen, der er perfekte overhovedet. Jeg ved ikke, om man kan se det igennem. Det kan man ikke, ved I hvad? Så prøver jeg bare at få det lim på hovedsiden. Man kan ikke se det. Og kan man det, så er det bare ærgerligt. Så prøver jeg bare noget ovenpå. Har jeg så limet ned? Oh, nej, det havde jeg ikke. Jeg har jo lige proppet noget på den, jo. Sådan der. Så. Og så skal vi jo også lige ind og have lavet huller til de her. Jeg fjerner lige den her. Så man ikke vil have bygget den herovre. Og der er det jo vigtigt, at man får hullerne sådan nogenlunde lige. Så jeg tænker, at vi har et stykke... Vi kan jo bruge en af de her, ja, tænker jeg. Og lige sætte et mærke på. Det gør jo ikke noget, når det er hernede. Det er der jo ikke nogen, der kan se, hvad det mærke går ud på. Så hvis jeg lige henter en sort tus her. Vi har en her. Som jeg også skriver lettering med. Det er sådan en her tus her. En meget fed en. Nå. Vi skal lige have en tår af kaffen her. Skål i kaffe. God kaffe i dag. Jeg har ellers stået ude i køkkenet og bagt papir her i nat. Det lyder også svært, men ja, jeg bagte papir. Ja, kan vi se her, hvis vi så tager her og siger, her der har vi selve bogen, så afmærker vi her. Man kan også tage et helt frisk, ved du hvad, vi kan også lige tage et helt frisk karton, så I kan se, det er meget bedre. Vi lægger den op her, helt op til kanten, der ved bukningen der, så laver vi en streg her, fordi det er der, hvor det er, den slutter. Og så skal vi have sat den ned. Vi kunne måske tage det i centimeter, men det gider vi ikke. Jeg synes, det ser meget rigtigt ud i, ja, hvordan skal vi sige, egentlig midten cirka her, den er cirka her. Og en i midten af den, der er cirka her, og en i midten af den, der er cirka her. Okay, det er så ikke helt lige. Men pyt! Pyt, pyt! Sådan der. Så tager vi lige min... Den har jeg heller ikke med herovre. Vi skal lige have værktøjet med her jo. Jeg plejer også at sætte dem herovre. En værktøjskasse her. Sådan der. Bop. Det var ikke den. Der var den. Ja. Hov, vi skal også lige have en skumgummi ned under.
Sådan der. Hvis vi så tager et af gangen her. Nej, men du, vi kan også tage dem alle tre på en gang. Fordi så er vi sikre på, at de sidder helt lige. Og vi sørger for selvfølgelig, at den papir vender helt lige. Man kan også sætte klemmer på. Bare lige for at være sikker på, at den holder. Jeg har faktisk lige nogle klemmer her. Der er sådan en snor hængende her ved siden af. Det er der, hvor jeg plejer at tørre mit papir, når jeg laver det. Men nu har jeg prøvet at bage det. Og det gjorde jeg også her i nat. Og hold da op, siger jeg bare. Jeg opdagede, at klokken var lige pludselig halv et. Så måtte jeg jo bare hurtigt i seng. Nå, vi skal selvfølgelig plante den her skumbørg der. Nede under, og helst i midten her. Så vi rammer de kanter her. Så lægger jeg den her op til. Altså, det var dumt at sætte den lige der. Vi sætter lige den her herude. Vi finder en bukning her. Bukningen er fuldstændig ens hele vejen igennem. Vi starter med midten her. Her. Og så drejer vi bare rundt. Der er ikke noget fancy over det. Det er bare den her fra Tim Holst. Og vi laver også her. Og vi skal selvfølgelig helst gøre det i bukningen, og ikke uden for bukningen. Kan vi se? Ja, de vender opad. Det kunne også godt være, at jeg lige skulle have tjekket dem alle sammen, vender opad. Men det kunne ligne mig at lave parkeret. Så her. Sådan der. Og det kunne godt være, at jeg lige skulle tjekke, inden jeg vender opad. Og vender opad. Godt. Så tager vi det her på herude. Og så søger vi lige den på. Imens vi kan. Og vi skal lige bruge det der hvide karton der. Fordi vi skal jo også lige have lavet hul herover. På den her. Vi klapper den lige helt ud her, så vi kan se. Og så her kan man så ikke rigtig vurdere, hvor man egentlig godt vil have dem, om man så også skal have flere sider på osv. osv. Så derfor tager jeg lige min sorte børge her. Der har vi bukningen. Der har vi bukningen. Cirka her, tror jeg. Det ser meget rigtigt ud. Skal vi bare lige finde nogenlunde midten på det her. Og sætter vi bare en lille prik. Fordi vi skal jo helst ikke lave for mange sorte prikker, jo. Så vi kan sagtens se det. Der, der. Sådan der. Så laver vi selvfølgelig også lige hul. Der var lige den derude igen. Lægger den her ind under. Sådan der. Og så prikker vi også hul der. Det er nok været pænest at gøre det fra forsiden af. Nå. Nu gør jeg det den her vej. Så jeg håber, at det kan ses, når det er, at jeg kører den igennem. Sådan der. Jeg synes godt nok, jeg er kommet meget i midten på den her. Godt, man ikke kan se det bagpå. Men når jeg lige kigger sådan her, så synes jeg, at den er meget midt på. Den skulle have været lidt mere ude i siderne her. Og ved I hvad, så kan vi gøre det, at vi laver en ekstra på hver sin side. I tilfælde af, at vi så vil have en ind i midten her på et tidspunkt. Vi prøver. Så hvis vi siger her. Kan vi lige finde. Hvis vi så gør det den her. Ej, det kan vi ikke. Eller kan vi? Kan vi gøre den her? Lad os lige prøve. Sådan der. God aften, Lennie. I tordenvejr. Ej, vi har ikke tordenvejr her. Altså, der er meget overskyet, kan jeg se ud af vinduet her.
Men der er ikke kommet noget torden her endnu. Men det kommer med garanti snart. Og så kan vi nogenlunde vurdere her, hvor langt der er imellem der og der. Og det skal vi så også have her. Så vi skal simpelthen ind og have lavet en ekstra side. Eller vi kan gøre det sådan, at vi tager to sider på hver. Det kan vi også gøre. Så skal vi lige have prikket hul. Det gjorde jeg jo ikke. Prikket hul her. Det ser meget rigtigt ud. Og her. Sådan der. Sådan. Og sådan der. Og der er godt nok margin på den her dut her. Altså vi havde lavet tre af hver. Så jeg tænker, vi kan jo bare lave to i hver jo. Så vi har to blade i hver. Så kan vi gøre sådan, så vi ikke, eller så vi har forskellige forsider her. Det gør vi. Det gør vi. Vi tager tre sider i altså. Sådan her skal være forside. Så tager vi den der. Og det er den, vi har derinde, tror jeg. Så vi har den der, og den her forside. Nej, den her. Sådan der. Den vender opad. Vender opad, godt. Den vender opad. Den vender opad. Ja, jeg har bare set, der er altid en løsning på alting. Sådan der. Og nu de her jo på de rigtige steder her, så vi skynder os lige hurtigt at klappe dem på her. Sådan der. Og så søger vi dem på. Og vi starter inde i midten. Og det er en rigtig god idé, at man altid starter i midten med at sy, fordi så kan du altid rette til. I tilfælde af, starter du foran, så kan du hurtigt se, at der så er en fejl, når det er, at du så har fået det syet helt på, og så tager det 100 år for det, få det ordnet igen. Så sådan gør jeg det altid. Nå, og så har jeg taget sådan en der til at kan træde min nål, fordi at jeg er næsten blind på mine øjne, så kan jeg jo ikke se, hvad det er, jeg laver. Sådan der. Den med det største øje her. Sådan der. Så det er klar. Vi skal så også lige have noget snor her. Vi tager bare det fine hvide her. Jeg kan ikke engang huske, hvor det kommer fra. Men vi tager nok af det. Vi stikker lige den her igennem min nål. But. Og nu er det jo ikke sådan noget tynd tråd. Det er noget, der er kraftigt. Og det er ikke altid, at jeg lige kan få det igennem. Jeg har ikke så mange kræfter i hænderne i dag. Sådan der. Og så kan jeg godt lide at have mine lukninger indenfor. Så det jeg gør nu, da jeg starter i midten her, kører den igennem her, sørger for noget her, og kører den i midten. Jeg prøver lige at komme lidt højere op, så jeg bedre kan se. Jeg har jo lavet de her tre huller her. Dut, dut, dut. Så kører jeg igennem min midte her. Og så har jeg også midten her. Så den kører jeg igennem. Der. Så kommer man ud på den anden side. Og allerede der vil man kunne se, om der er... om den er sat lige. Og det ser sådan ud. Så vi vender den om. Jeg sætter bare lige ned igen. Og så skal vi have den i det øverste hul her. Og det er cirka her, tror jeg. Yes, det var det. Det er lidt svært at se her, fordi der er jo det der bånd indenunder. Eller hvad det hedder. Det hedder
stof. Vi kører den igennem her og sørger for, at den også kommer op i den øverste her. Sådan der. Sørger for, at den sidder nogenlunde lige. Vi fjerner dem her. Sådan der. Sådan der. Så kører vi den hele vejen ned i bunden her. Og ned i bunden hernede. Vender den om. Den driller. Sådan der. Og nu kan man jo se, at snoren sidder allerede her. Og det fede af det hele, det er, at den her snor her, den er meget lige mit bånd her. Kan I se? Så man kan ikke rigtig se det. Det er skide godt. Så vi kører den igennem her til midten. Vender den om. Og sørger for, at snorene er på hver sin side her. Så har jeg jo ekstremt meget snor her. Så kan man altså lige løsne den. Det var den forkerte side. Det var der. Så løsner vi bare lige. Så vi stadig kan lave en knude. Vi fjerner nålen. Og så hiver vi så bare over i den anden side. Så skal vi have snoren ind på hver sin side, og den her lange en, der er herinde i midten. Vi sørger lige for, at åbningerne vender opad, inden vi lukker den sammen. Og lommerne er der. Nu er det tid til at binde fast. Så vi binder hen over. Det vil sige, at vi har en på hver sin side nedfra, og så binder vi oppe og over. Og så sørger man selvfølgelig for, at man har en saks. Den har jeg lige her. Og så lader dem lige være rimelig lange, i tilfælde af, at der lige skal justeres eller et eller andet. Men de er rimelig lange. Godt. Det er den første. Og det er det, man kalder for en signatur. Så nu har vi allerede en ende i. Og bare se, den er sådan nogenlunde i midten. Den er ikke helt i midten, men nogenlunde. Og så tager man lige sin falseben her. Og lige falser siden ned. Og det gør så også lige på den anden side. Sådan der. Og så vil I også se, at siden her, de går ikke ud over hinanden, men de er helt lige. Og hvorfor de er det? Det er fordi, til at starte med, når jeg sætter min signatur sammen, så sørger jeg for, at de er udstrakt. Og er de udstrakt, så vil de hele tiden følge hinanden. Det lyder åndssvagt, men det gør de. Nu skal vi se her, der er en, den vender opad, den vender opad. De her vender opad, sådan der. Vi er klar til næste sektion. Og der tager vi den foran. Vi lukker lige den her ind. Sådan der. Men først skal vi lige have vores klemmer på. Så vi sætter bare en klemme på der. Og en klemme på der. Og her har vi jo så ikke lavet noget hulværk eller noget som helst til at starte med. Så vi går ind her. Og lægger den lige op til her. Det kan godt være, at vi lige skulle fjerne den her, så lægge den her på i stedet for. Der. Så kan vi lave hullet med det samme. Og vi tjekker lige, at hullerne vender opad. Gør de. Og vi skal lige have lavet en prik her først. Der. Der. Og der. Og så laver vi huller. Man skal jo selvfølgelig også passe på, at man ikke kommer til at lave hullerne alt for store, ikke? Sådan. Og så skal vi hælde på her. Og så tråder vi lige nålen her igen. Sådan der, vi bruger den her. Jeg synes, jeg lige, der var for mange ting herovre.
det hårdt. Sådan der. Altså man behøver ikke at bruge de her tykke, tykke snor. Det er ikke nødvendigt. Men jeg kan godt lide at bruge det her. Og så ved jeg, så holder det. Jeg vil ikke lave den her så lang her. Det er så fint. Rigeligt. Og igen, det vi starter på midten af. Så vi stikker den ned i midten her. Og igennem nedunder. Og så tjekker vi lige. Vi har lommerne opad. Vi har lommerne opad. Og vi har lommerne opad. Super. Så kører vi. Vi kører den op. Åh, det var godt nok svært at se her. Sådan der. Og hvor er den henne her? Den er der. Åh, det er min finger. Sådan der. Så nu har vi den faktisk på hovedet her. Sådan der. Den bliver godt nok klistret til den her. Det er på grund af alt det lim, der sidder på bagsiden. Eller på ryggen på selve bogen her. Eller omslaget. Vi putter den ned på neden her. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi have den ind på midten her. Der. Så skal vi også bare lige finde midten på den her. Og det var der. Sådan der. Vi piller nålen af. Og så skal vi ind og justere her igen. Fordi vi har jo alt for meget her. Men vi propper den lige ind under med det samme, når vi er i gang. Så nu har vi en snor på hver sin side af den i midten. Sådan der. Og så strammer vi til. Sådan der. Pas på, at man ikke får reddet så hårdt, at det flækker fuldstændig papiret rundt omkring her. Sådan der. Og jeg tager lige en tår af min kaffe her. Hov, jeg er uden for skærmen. Det må jeg undskylde. Sådan. Så nu har vi to signaturer på. Allerede nu kan man se, at det er en bog. Eller album, eller noget. Så nu mangler vi bare den sidste her. Og vi bytter lige ud her. Så vi tager den her ned i bunden. Så hvor de her, de vender opad. Hullerne. Og her også. Yes. Sådan der. Vi tager den her. Og der har jeg jo lavet hul på den her, så det er jo fint. Smadret fint. Så der kan man jo stadig se, eller kan man bare genbruge de huller, der er der. For at få den for det første signatur af. Sådan der. Og den her, den er da kommet lidt på afveje. I stedet for at binde den og alt muligt, så bruger jeg elastikker til at holde på dem. Det synes jeg er meget sjovt. Hvis den ellers vil. Jeg fik jo flækket en negl helt ned til kødet her, så min pegefinger er lidt ødelagt. Og lidt meget løb. Sådan der. Sådan. Så skal vi lige have tredje nålen her. Og så mangler vi stort set bare at pynte udenpå. Og så ellers bare putte ind i. Og den her kan jeg ikke få ned i. Sådan der. Sådan. Vi har helt glemt at putte dem her på her. Så jeg håber, at hullerne sidder rigtigt. Det er ikke så godt. Det skal man endelig huske. Og lige sætte papirerne ordentligt sammen. Når
Hvad så op og ned? Det er deroppe. Det er, vi skal bytte den ud med bogen. Sådan der. Ej, det var ellers den her, jeg godt ville have haft til at være forvalgt. Nå, hvad er det den her? Pyt! Pyt skidt med det! Jeg har fået en pyt-knap, den trykker vi på. Den har jeg fået det hele. Nå, vi skal syde. Og vi går ind her. Og ind i bogen her. Sådan der. Og så går vi op i den øverste. Det er lidt svært at se, kan jeg se. Og i den øverste her. Sådan. Jeg synes, det er sjovt, at mit lys det ser så blåt ud. Fordi når jeg kigger her på mit bord, så er det meget, meget gult, faktisk. Sådan der. Vi kører ned i den nederste her. Sådan der. Jeg vender den lige om en gang. Så jeg også er med i, hvor jeg har mine sider. Sådan der. Og så kører vi den ind i midten her. Sådan der. Fjerner den her. Ej, hvor den fedt at tage. Nå, det må jeg rense på et eller andet tidspunkt. Hov, nu er den her kommet ind på den anden side her. Så vi putter bare den her om på den anden side. Det gør ikke så meget. Og vi skal lige have trukket til her. Sådan der. Og den sidder lige, og det hele. Og så binder vi bare knuder. Nogen kan godt lide at have de her knuder ude på forsiden, eller bagsiden. Fordi så kan de prøve alle mulige charms på, eller sådan noget. Men det kan vi også bare vente og se. Sådan der. Sådan. Så fjerner vi lige de her dutter her. Og så bare se her. Hvor fint det er nu. Nu kan man godt se, at den her den skulle måske have været lidt ind mod midten her nu. Men nu er det lavet. Og det kan jeg godt. Men så får vi alt for mange huller i, og det gider jeg ikke. Sådan. Og så ser den sådan her ud. Rigtig fint. Og det gør faktisk ikke noget, at der er tre signaturer i, med kun to sider i hver. Bare se, her der har det lille uheld. Jeg fik rykket limen for langt ned. Det er rigtig jo, men pyt nu med det. Nå, så skal vi ind og have fundet midten her. Det er midten af midten. Så lægger vi den sådan her, så den nogenlunde ligger fladt ned. Er der nogen af jer, der har en god idé til, hvordan vi kan lave fronten? Jeg tænker lige, at jeg vil lave sådan et stykke her. Og så skal jeg lige have skrevet en farrier på. På et stykke karton. Men har I ellers nogle gode idéer? Så kom endelig med dem. Tusind tak, Lenny. Har du også prøvet at komme i gang med en, Lenny? Eller er det bare kun at kigge? Eller slappe af med stængerne i vejret? Nå, jeg kan jo lige tage et stykke karton her. Det havde vi jo herfra. Hvad er det din på? Det er ikke noget. Bare lige for sjovt, så gør jeg lige sådan her, fordi så har vi jo... Så har vi målene til en anden gang. Hvis det skal laves. Bare se, jeg har en signatur mere, hvis det var kommet der til. Men pyt. Vi tager den her. Og så skal vi have skrevet noget på den.
Lad os se. Lad os tage en... Vi tager 4 cm, 3 cm. Vi tager 3 cm. Nej, vi tager 4. 4 cm her. Sådan der. Vi kan lige lægge den på der. Og så kan vi lige rykke den lidt her. Sådan der, og så klipper vi den til. Det kunne så godt være, at vi skulle have brugt en større saks. Klip med det. Det er derfor, jeg har fået den der hælde, fordi jeg hele tiden siger pyt. Det er okay. Ja, det er sgu meget sjovt. Og lad os se. Skal vi lige prøve at skrive en farve på? Så er det med, om jeg husker at skrive det rigtigt den her gang. Og Lenny, hun siger, jeg sidder og laver lidt system i alle mine udstansninger, som jeg har malet på. Lidt arkivarbejde. Ah, smart. Jeg gad også godt, at jeg havde det tålmodighed til at gøre det. Jeg ved også, der er en anden, der lige har sat sine ting virkelig fint op i kasser. Og jamen altså, jeg synes, det er så fascinerende, når I gør det der. Jeg kan det ikke selv. Skal vi lige prøve at tage min anden Emperor på? Her. Der har jeg jo også skrevet det på her. Så jeg tænker, det gør vi også her på den her. Jeg lægger lige sådan her, så jeg kan se, hvad jeg laver. Skal vi næsten i midten, og vi bruger ikke det der metalnåde der. Vi syr det på den her gang. Ikke syr den på her, men på det stof, vi havde før. Jeg koncentrerer mig lige. Prøv ikke at skrive forkert. Det bliver sgu da meget godt, det er. Sådan der. Kan jeg måske lige ordne kanterne af det hele her. Barseløjer, hov. Skal I lige se det rigtigt? Det blev da meget fint, gjorde det ikke det? Jeg lige se, om jeg selv kan se det på skærmen her. Sådan. Det fungerede fint. Jeg skriver Lenny igen. Det er vigtigt med pytknap. Måske skulle man sætte en på spejlet. Ja, det var en god idé. Den med spejlet der. Sådan en propper jeg ud på mit spejl næste gang, tror jeg. Der vil jeg bare altid og kigge den anden vej. Nå, altså vi har jo ikke sværtet noget af det her, så jeg synes heller ikke rigtigt, at den her skal være sværtet. Det synes jeg ville være synd. Men jeg kan lige sy det på sådan her. Jeg har jo min symaskine stående lige her ved siden af mig jo. Hvis jeg da skal komme ind til den. Jeg har sat alle mine kasser nede på gulvet med alle de der karton, jeg har liggende. Nu må jeg proppe sådan nogle, ned i sådan nogle store kasser. Nå, jeg må op og stå. Jeg larmer lige et øjeblik.
så glad for min symaskine. Det var min søde far, der havde købt den til mig. Sådan der. Bare så leje her, så hænger det på her. Det er godt nok pilskævt, men pyt med det. Jeg tror bare, at vi klipper dem en lille tand kortere. Ikke helt ned. Men bare sådan, så de hænger og dingler. Det synes jeg er fedt. Sådan der. Nå, hvad skal vi mere putte på? Af sjove ting og sager. Tusind tak skal I have. Tusind tak. Her. Hvad skal vi putte på? Kom med nogle gode idéer. Vi kan måske prøve at putte noget tynd på bagsiden, eller lad os se på at kigge. Nej, det forsvinder bare. Noget kædeværk måske rundt. Det vil ikke det ude i siderne her. Åh, det ville da være meget pænt, hva'? Så bliver det sådan en rigtig tøsebog. Det ligner bare slet ikke mig at lave sådan noget. Det gør vi. Bare fordi det slet ikke ligner mig. Der. Ja, en gang skal jeg være den første, ikke? Sådan der. Falder den her i kabel? Nej. Så lige den her ned her. Sådan der. Og så lægger vi lige noget lim til at starte med. Nu er vi lidt smarte. Lægger vi limen først. Så kan det være, at det bedre sætter sig. Så der hvor jeg lige op over, hvor jeg har syet, der ligger jeg så en kant. Ikke ovenpå, men lige udenfor. Ej, nu har jeg forladet en sort kant her. Jo. Nå. Det er det der med det der pysynyse lige. Nå, vi prøver. Lægger vi den her vej, eller skal vi også lægge den vej? Lægger den anden vej? Så der. Det kan være måske, man skulle have taget noget det her glas, jeg er sådan på, i stedet for. Vi bliver nok nødt til at klippe dem af, og så lægge den næste. Den andet der, det gad jeg ikke. Nå, den gider ikke. Den skal. Det er sådan en slange der. Oh my god. Perlemors, eller et eller andet, siger Lenny. Og Lenny skriver også, wow, og Helle skriver, det er super flot det hele. Vi prøver igen. Men ja, det er sådan perlemors-agtigt. Det ligger vi nedenunder. Skal vi se. Det går lige så langt som den anden der. Det her. Tror jeg. Jeg tror det. Jeg er ikke sikker. Jeg tror, vi vil bare klippe det af. Så løber jeg ned. Ja. Bare se. Det bliver da meget fint. Kan vi droppe og proppe noget i siden? Vi dropper det. Fjerner vi bare limen. Så det er fint. Så kan det komme op der. Og. Oh. Og. Oh. Jeg skal jo lige limpe den fast også jo. Jeg troede, jeg havde puttet lim på den. Nå. Ja, hvorfor ikke. Vi skal jo nok så lige vente den om her og proppe noget lim på.
Jamen, jeg husker det. Så jeg gør det samme en gang til. Og jeg lægger bare limen sådan tilfældig på det her stykke blonde. Sådan der, og så sætter vi den lige imellem her, tror jeg. Jeg ved ikke meget godt, hvordan man bukker den. Det bliver så meget godt. Jeg går lige ind i midten her igen. Så holder vi bare lige ned på den. Sådan. Helle skriver, at du kan også nitte dem fast. Og Lenny skriver, hihi, god idé. Nitte dem fast. Altså med en hæfteklamme, eller hvad tænker du? Nitte dem fast. Altså jeg kan ikke sy den her fast på bogen her, fordi jeg har lavet lommer og alt muligt nu jo. Men pyt. Bare se her, så har vi vores snore her. Og vi skal jo have en lukning. Åh, det har jeg glemt at tage højde for her. Det skal vi lige se her. Åh, vi kan godt lige have noget kønnet hernede under til lukning. Bup, bup, bup. Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Vi skal tage noget, som jeg ikke plejer at bruge. Den er for hvid. Man kan måske tage den her igen, og så klippe dem over på midten måske. Eller nej. Det ville være sådan. Det ville være sådan. Skulle bruge noget lyserødt. Kan vi det? Kan vi have brugt noget lyserødt? Vi har også en stor en her. Der ligner en eller anden filterbunke. Hvordan ser det ud? Vil det være fint? Og der er vi lige, der sidder fast her. Sådan der. Det ser da ikke dumt ud, hva? Ser det dumt ud? Nu skal jeg prøve lige at få det op. Jeg ved ikke, om I kan se det på grund af lyset her. Ser det dumt ud med den her lyserød? Eller skal jeg over i en kridhvid måske? Jeg ved ikke, om I bedre kan se farven her, når jeg tager den ned her. Lenny skriver, at jeg tror, at søm og en hammer virker. Yes, vi skal have søm og hammer frem. Hammer og mejsel. Helle skriver, nej, på skiltet kunne du have nittedems med ben på. Nå, ja, på den måde. Det hedder en bræt. Men jeg har valgt ikke at bruge stempler. Jeg har valgt ikke at bruge metal eller noget som helst, fordi jeg skulle prøve at ryge helt ud af min comfort zone. Nemlig at lave sådan en pige pussy nussy nussy noget, så noget her i stedet for. Så ja. Og Lenny skriver, nå ja, den fangede jeg da ikke lige. Og Helle skriver, præcis. Nå, jeg hopper ud i den hvide. Den lyserøde kan jeg ikke helt forlise mig til. Eller med. Så jeg fjerner den lyserøde. Og jeg kan høre en hund, der står og tripper her bagved. Det lille sofa, skal du op og lægge her. Når du kommer med din godbid. Hvad? Skal vi se, om vi har nok. Det har vi. Jeg tror lige nøjagtigt, vi har nok. Skal vi så have den sådan her? Og binde den der? Eller skal vi gøre, som jeg har gjort de sidste par mange gange? Det er der så nok ikke nok til. Jo, det er der lige nøjagtigt.
Jeg tror, vi skal have den bundet den her gang. Så vi binder den her ud. Så vi bare lige have den lidt længere ned end det der. Så må være her omkring. Sådan der. Og så binder vi den. Binder den herinde. Vil det være fint? Det bliver godt nok noget af en tøsebog, den her. Men det gør ikke noget. Det skal man også hoppe ud i en gang imellem. Nu lavede jeg lige en eller anden sløjf, som jeg slet ikke lige ved, hvad jeg gjorde der. Det er bare slet ikke min dag i dag, det her. Nå. Pytskidt. Det ser meget fint ud. Det ser lidt for fint ud. Jeg tror altså, vi hopper over på den lyserøde igen her. Det gør vi. Og Lianne skriver, hvad med knapper? Knapper til lukning eller hvad, tænker du? Og Helle skriver, den kunne være nogen af de... Hvad står der? Det kan være nogle af dem, der forestiller noget. Sommerfugle, eller blomster, eller lignende. Men det er ret... Men det er ret fint, det du har gjort. Tak, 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 tak. Og jeg fik jo lige en idé, fordi at Lenny snakkede noget om knapper. Hvis vi lige åbner op her. Vi kan jo godt lave... Også det samme som Helle også lige kom ind på her. Vi kan jo godt lave en bræt her. Faktisk. Til lukningen, tænker jeg. Og så bliver den her og her. Det er hvad, det gør vi. Jeg finder lige min bræt. Øjeblik, øjeblik. Okay. Nej, hvide knapper. Altså, jeg har de her knapper. Jeg har alle mulige afslutninger. Skal vi lige prøve at se, hvad det er for nogle knapper, vi har her egentlig. Og se, den her, den ser sjov ud. Den her. Eller en, der er gennemsigtig. Og der er også en lyserød en. Men der er ikke rigtig meget lyserød. Og den passer indtaget meget godt, den her. Jeg vil lige sætte den på her. Eller her. Den limer jeg lige på her. Det så da meget sødt ud. Det var en knap der. Sådan der. Jeg tror altså, at det andet her, det bliver for... Hvor en til det? Ej, der skal ikke være flere til. Jeg tror, jeg tager en brads. Jeg har lige dem her. Hvis jeg kan. Nu kan jeg tage det ned i hånden. Og så ned i glasset her. Min bordkant er lidt bred nemlig. Åh, nu røg jeg da ind ned på gulvet alligevel. Jeg skal lige have det her op her. Høje på, at der ikke kommer nogen hunde. Sådan der. Jeg finder lige min bræt. Nok en lille en, der faldt på gulvet. Nå. Vi har nogle brads der. Lad os se. Vi har nogle store mænd her. Sådan nogle Tim Holtz nogle.
Og vi har en mariehøn. Vi ser, om der er nogle af dem her fra Tim Holtz, der fungerer her til. Nej. Nej, nej. Nu skal I se her. Vi har der sådan nogle fine nogle her med diamanter på. Se lige her. Bling, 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 bling. Dem skal vi da bruge. Og så skal vi lige have lavet nogle runde nogle her. Det kunne jo godt være sådan nogle der, så kommer de jo til at ligne lidt knapper-agtigt. Jeg skal lige have min punch. Den her. Så vil jeg prøve her. Ud til kanten. Måske pænere her. Dem tanden skal i hvert fald være her, synes jeg. Men om på den anden side skal det så også være tal der. Ja, det skal det. Sådan der. Super. Så skal vi så lige have min bang bang. Den er her et eller andet sted. Og hvad en af dem skal vi tage? Det må nok hellere være den her. Den midterste, tænker jeg. Ja. Jeg skal lige ind og have lavet noget huller, så jeg skal lige have min plade. Vi mistede lige forbindelsen her. Det var ikke så godt. Jeg håber, vi alle er med igen. Sådan der. Jeg skal lige ind og have opdateret siden her. Jeg tror, at den er opdateret automatisk. Vi skal se, om vi er med igen. Nej. Jeg prøver lige at opdatere min side en gang til. Så tror jeg, at den er der. Jeg troede, at det var her, fordi... Wow, du er lønner tåren. Okay. Ja, det kunne være lidt sjovt. Eller det var lidt sjovt, at det var lige i samme moment. Men vi fortsætter. Jeg skal bare lige holde øje her. Den er lidt bagefter, kan jeg se. Jeg beklager meget. Men vi limer lige dem her fast her. Med de hvide tykke herindunder. Fordi så bliver det lidt mere stabilt. Sådan der. Sådan der. Sådan. Og så skal vi jo have lavet hullerne her. Så det vi gør, det er, at vi tager og lægger pladen nedenunder. Jeg vil lige rykke det her væk her, så det er til at være til. Eller til at være, hvad hedder det. Sådan der. Og så skal vi huske, det er i frontsiden, eller forsiden. Det er lige meget med der, den der dims der. Det betyder ingenting.
Men vi skal også bare passe på, at vi ikke kommer til at proppe det for meget heroppe omkring. Så jeg tror, vi tager den her. Så det vi gør. Jeg prikker lige hul her først. I midten. Så tror jeg godt, man kan se det inde på den anden side også. Yes, det kan man godt. Super. Jeg vil bare lige finde den her. Den var der. Og så kommer der lige nogle forfærdelige lyde. Sådan der. Så er det gået hele vejen igennem. Og det samme gør vi også lige her. En til. Det er en forfærdelig lyd. Og min pige kan slet ikke lide det. Det kan min dreng heller ikke nu, kan jeg se. Nå, det man gør, da man har den her brad med de her to ben her. Man skal selvfølgelig holde den op i sine fingre. Putter den ned igennem hullet her. Og så skal man ikke presse den helt ned igennem. Du bliver nødt til lige at have et mellemrum imellem. Så der sætter jeg simpelthen nogle fingre, eller min negl ind under her. Og en finger. Nu skal vi lige have den her op. Og godt, vi ikke har proppet alt muligt i den endnu. Sådan der. Så har vi hullet her, så stikker vi den igennem. Den her kan vi altid rykke på. Og igen, vi tager og holder fast den her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Der er sådan et mellemrum her. Og så ripper man bare benet ud på hver sin side her. Og man holder stadig fast i den brad der. Jeg tror, den er ved at være der her. Sådan der. Og se, så sidder den her. Og så kan den her dreje rundt. Det vi gør nu, det er, at vi tager lige og laver to mere her. Og den her gang tager vi sådan lidt pænt mønster her, tror jeg. En blomst her måske. Der. Og så sætter den udenpå. Og så tager jeg den her på den anden side. Sådan der. Vi limer så den her på. Og det er nok men. Man kan også bare sætte den, så den ser sådan her ud, så det kører ud i et. Men jeg kan godt lide, at man... Ups. Har det anderledes. Så jeg sørger for, at den sidder der. Sidder vandret. Jeg skal så selvfølgelig lige sørge for, at den sidder helt lige der. Så jeg tager fat i min brad. Tager min blomst her. Og så lige mig på. Og sørg nu for, at din brad er trukket så meget igennem hullet, så det ikke stritter ud af her, fordi så er det ikke til at lime her. Sådan der. Vender man den om, og så se her. Nu har I det her mellemrum her imellem. Jeg håber, I kan se det. Og det er jo der, hvor det er, vi så skal have vores snor, eller hvad vi nu finder på. Jeg tænker faktisk, at vi skal have vores seam binding på, selvfølgelig. Det har jeg da også lagt hernede. Her. Jeg har også taget det her frem jo fra sidste af også. Det ligger stadig ned i kassen. Så jeg tror faktisk, vi bruger noget seambinding der, i stedet for. Nå, det var så den første side, så her. Det ser skidehamrende godt ud. Undskyld med sprog. Så skal vi jo så bare lige have det rimelig ens her. Så jeg tænker, måske ikke en tus, men måske bare en blyant. Eller så kan vi bare gøre sådan her. Kan vi se her. Midten på her. Så har vi den her. Så ser vi nogenlunde midten på her. Ja, det kan vi godt. Så ser vi cirka her. Der er lige meget i mellem der. Så gør det ikke noget, der kommer en lille prik. Og det er cirka der. Sådan.
Pia, og velkommen til. Dejligt, du også vil være med. Vi er snart færdige med at lave det ydre, og vi har lavet lommerne. Nå, så skal vi selvfølgelig huske at tage den rigtige. Hov, den er her. Vi vender den lige om. Nej, vi vender den sgu den her vej. Vi putter igen pladen ind under, fordi nu skal vi have lavet den her, det her hul her. Og igen, der kommer en grim larm. Det larmer bomber til. Sådan der, så man får hul igennem der. Vi skulle så nok lige have proppet den her på. Det passer meget godt der, tror jeg. Og den tager vi også lige her. Skal bare se, hvor den er cirka i midten. Er den ikke det, så det bare sådan der. Forfærdelig lyd. Og så den her proppe, kan jeg se. Jeg plejer bare lige at presse det hele ned, og så tager jeg lidt op ad gangen her. Der var mange lag på det her jo. Og der er ikke noget at sige til, at det bliver proppet. Vi tager den lige en gang til her, fordi jeg ikke har fået det sidste lag med her. Sådan der. Og så er det lige til at prikke ud. Sådan. Voila. Og det skal vi så selvfølgelig have herned. Nu kan vi godt lige fjerne pladen her, for den skal vi ikke bruge mere endnu. Og så er det ellers bare samme princip som før. Vi kører den ned igennem. Vi holder den lidt ude. Okay, det er den op at stå, ellers kan jeg slet ikke se, hvad jeg laver her. Vi holder den lidt ude her, og så tager vi fat i benene på hver sin side. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men I ved jo, hvordan sin bræt fungerer, tænker jeg. Så nu sætter den sådan her ud. Vi sørger selvfølgelig lige for, at den er nogenlunde lige her. Så tager fat i den, sådan der. Drejer den, så den vender op og ned her. Og så tager vi den her. Og der putter vi den der på. Så vi putter det lim på den. Sådan der. Vi løfter lige op i den her, og så tager vi fat i bræden. Så benene vender op og ned. Og så skal vi lige finde ud af, hvordan vi har den her. Den sætter vi bare der, det er okay. Vi holder stadig lige fat i den der bræd der. Imens vi lige limer her. Elle skriver, har ellers besluttet at gemme nogle af dine videoer til at ligge og se ved poolen. ja, I skal jo snart afsted jo. Jeg er slet ikke kilo. Nej, jeg har grøn misundelse. Sådan der. Så har vi fået, skal vi se om de nogenlunde er. Altså, mere lige kan det næsten ikke være, hva'? Prøv lige se her. Den er bare lidt højere op, end den anden er. Jeg siger, den går lige ud over kanten her. Men ved du hvad? Det ser man ikke, når musikken der spiller. Vi tager noget af det her. Det kunne vi selvfølgelig vælge at faglægge, men det vælger vi ikke at gøre. Sådan der, vi vender den om, så vi tager den fra bagsiden af. Den er også lidt længere nede, kan jeg se. Og så skal vi selvfølgelig have fundet ud af, hvor meget vi skal bruge for at få det til at køre rundt. Hvis vi nu siger, at vi kører den rundt en gang. Hov, det skal så være den anden vej. Kører den rundt den vej. Og så kører rundt her. Så er det her faktisk alt rigeligt. Dobbelt, det tror jeg faktisk også vil være lidt for meget egentlig. Men lad os lige prøve. Vi prøver ad. Hov, bagsiden. Vi kører den her ind. Det vil sige, at vi folder den lige her på midten, så den bliver tynd. Sådan der. Og så laver vi lige en knude indeni. Sådan der. Så sidder den godt fast der.
vender vi dem den anden vej. Sådan. Og så kan vi køre den ned under her. Eller vi kan køre den sådan her måske. Ah, det ser godt nok klundet ud, det der. Hvad gør vi her? Kører vi den anden vej rundt og lukker? Nej, vi bliver nødt til at gøre det her. Sådan der. Ja, undskyld min fummelfinger. Tænk noget. Så drejer vi lige dem her rundt her. Bare fordi vi lige kan. Kør den ind under her. Og ned her. Wait. Så kan man altså lige dreje den der, så 24 kommer op af. Jeg kan så lige rette på det her. Sådan der. Og så har vi ellers et sødt album. Nej, den er røget af. Kan vi lige få den på igen? Sådan her. Så. Jeg tror, det der var, vi lavede de der bang bang nogen. Men den er også røget lidt af. Sådan der. Jamen, så skal vi bare have fyldt den i. Så vi åbner den. Fjerner lige den her. Og vi fjerner lige alle tingene her op i kassen. Vi finder lige alle de her ting frem. Den her kan vi godt lade blive fremme, hvis det er, vi skal lige lave et eller andet. Så åbner vi op her. Vi har også lige dem her. Alt det her fra sidst. Vi kan lige så godt bruge det hele. Det er dumt at smide noget af det ud. Og sådan der. Vi lægger det der op i. Sådan der. Så kan det bedre stå herovre. Good. Så vi har kun taget bund af papirerne her. Kan vi lige lægge der. Og de store her. Dem her gemmer vi også lige. Sådan der. Vi kan lige rykke det her lidt nedad. Sådan der. Og vi har dem her. Så tænker jeg, at vi skulle have dem her inde i bogen jo. Så det kan vi tage bagerst. Og så kører vi den oppefra her. Og kører den ned i lommen hernede bagved. Sådan der. Okay, de stikker lidt ud, men det gør heller ikke noget. Skal pyt. Bare se. De er lidt ud over kanten. Men det gør ikke noget. Dem her venter vi lige med. Hvad har vi så her? Så har vi noget af det der dobbeltklæbende tape der. Det kan vi måske proppe ind bagved os her. Nede i en af lommerne her. Så vi har det til næste gang, vi skal lave et eller andet. Og det er jo det der smart med den her, der er, så skal man lige lave et eller andet, så tager man bogen frem og finder de nipsting, man gerne vil have i sin, på sit kort eller whatsoever. Der var lige en mere af de der. Så var der nogle stykker af dem her. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig smart. Dem her, dem tror jeg, at vi smider foran. Yay. Sådan der. De skal nok i en lidt større lomme her, tænker jeg. Så vender vi dem om. Bare fordi vi kan. Hov, der er en med de der aflange der. Og bag i her. Helle skriver, der er 14 dage til. Jeg er ellers klar. Nej, du er ikke klar, fordi du har en pakke på vej. Og skriver Helle, men er glad for, at vi skal flyve alle gange i år. Min ryg og knæ kan slet ikke holde til turen i bil. Ej, det er altså også lige noget af en lang tur, ikke? Når det er, du, eller når der I skal køre. Så det er super godt, at I flyver derned. Skål i kaffe. Hov, hov, den skal der ligge dernede. Den skal der lige heroppe og ligge.
Nå, men skulle vi prøve lige at åbne noget af alt det her sjove noget her? Og se om det er noget, vi kan bruge. Jeg tænkte måske lige at halvere den her. Fordi så kan vi jo også lige proppe den i vores bog. Så røg min anden Imperial bog ned her. Min fede bog. Åh, oh, røg der noget ud, kan jeg se. Noget kæde noget. Det får en af bagsiderne af. Hvor langt er den her? Vi måler lige her. Jeg siger bare, at den var 15 cm. Der er den ikke cirka 30. Nej. Så ser vi 14,5. Det passer meget godt. Vi siger 14 på den ene, fordi så bliver den anden lidt dænger. Nej, 14,5 på den ene, så den anden lidt dænger stadig. Sådan der. Det er så den ene lidt længere end den anden. Det gør ikke noget. Det kan vi lidt bærest. Sådan der. Og den tænker jeg, den skal jo nok være her med foran her. Ja. I hvert fald, så lægger vi også i dem her om. Ja. Det er sådan, så det ikke ligger helt ens. Sådan der. Så. Så har vi vores dem der og dem her. Der. Lad os åbne den her pakke, der er købt til. De er så dumme at åbne dem her. Hvad har jeg nu? Og det var dem her. Og se, så er der nogle gennemsigtige nogle her. Eller transparente. Dem tænker jeg, vi lige putter i starten her. Pas også med de blomster der. Der var en lille en. Oh, det kunne godt være, man skulle lige have sådan en ekstra lomme. Vi laver lige sådan en ekstra lomme her. Til de små, bitte nogle her. Det, så kan vi bare tage en af dem her. Og den skal jo så lige have en halv centimeter fra. Det vil sige, at den er 7, så 6,5 skal vi cirka. Nej, det er her. En halv centimeter fra i længden. Okay. Jeg kunne ikke forstå, at det skulle være så kort. Nå. Og så ser vi måske 2 centimeter. Lad os lige prøve det. Og se, hvordan det hænger sammen. Vi skal lige have en halv centimeter mere fra. Sådan der. Så tror jeg, vi er good to go. Så limer vi lige den på. Og der skal man så huske at lime bunden på os. Eller ned for neden hedder det. Ej, kan I høre, hvordan det regner her? Det vælter ned nu. Og min telefon er lige op til vinduet. Så tager vi den lige ovenover. Ikke for højt op, og ikke for langt ned. Sådan der. Lige prøv at se her, så kan de her små nogle her komme herned jo. Så er vi da sikre på, at vi i hvert fald kan få fat på dem igen. Og de der gennemsigtige tror jeg, vi propper herned. Må vi nok hellere have heroppe også. Og den her også. Nej, kan vi proppe herop. Sommerpuden. De kan komme herned. Så er den der. Så har vi de gennemsigtige her. Så går jeg op på næste side. Bare se, vi kan jo have mange i jo. Vi har jo lavet rigtig, rigtig mange her jo. Og så laver jeg også nogle tags uden for kameraet her. Det behøver I jo ikke at se. Altså, det er jo bare ganske almindelige tags, jeg laver jo. Så er der også små sommerfugle. Så vi skal igen have en lille lomme her.
Det tror jeg er en meget god idé. 2 cm. Hvad, dem laver vi lige 2 af. Bare fordi vi kan. Sådan der. Og så er der den her så over os. Lægger det her. Og så tager vi lige, kan vi se. 1,5 cm fra. Vi tager en. 1 cm. Bum. Og her. 1 cm. Sådan der. Så. Her er vi klar også til dem der. Hele skriver. Det er så lækkert, dit album. Får jo helt lyst til at lave et. Jamen, det synes jeg så, du skulle gøre. Og så kan du jo være med til konkurrencen, jo, fordi I skal jo huske, at den her, det er jo en konkurrence, der er i gang, jo. Men det gælder for hele måneden. Det er i hele juni måned her, vi gør det i. Jo. Så du har stadig lidt tid at løbe på. Det behøver jo ikke at være i den her størrelse her, som jeg har lavet i, og det var også det, jeg skrev i det første opslag med det, eller første film med det. Det skal bare have samme funktion som det her. Og det er forstået på den måde, at der skal være de her lommer herinde i. Men hvis man ellers er i tvivl om selve konkurrencen, så kan man lige gå ind og lytte i starten af filmen. Ærligt, så kan jeg ikke lige huske ordret, hvad det er, jeg sagde. Men jeg ved i hvert fald bare, at man skal lave sådan et album her. Og det behøver ikke at være samme størrelse. Men bare samme funktion. Det, så prøver vi også lige sådan en på her. Det er altså skidesmart, det her. Jeg er så glad for, at jeg så den film fra Gero. Hun er englænder. Hun lavede noget i stil med det her. Det kan min sommerpool lige være der. Så har vi nogle blomster her. Hov, der var lige et hjerte. Det kan vi også lige godt noget i her. Fint hjerte. Er der noget med noget bling bling på, så kan vi lægge den derover. Er der også det på det her? Ja, ja, det er der. Så kan vi også prøve det derover. Der er nogle ord. Mere bling bling. Lidt mere bling bling. Blomster uden noget. Jeg synes, det er så genialt fundet på det her. Og jeg tror faktisk, det er Tracy Fox, der har startet ud med den her egentlig, kommer jeg til at tænke på. Hun har jo også lavet millioner af album. Hun er sindssygt dygtig. Men det igen, det er jo så på engelsk. Og jeg har jo så spurgt nogle af dem, om det er okay for dem, at jeg laver deres film, hvis jeg så også lige nævner dem. Og der har de sagt, ja ja, det var helt fint med dem. Det var de ligeglade med. Så det kunne jeg bare gøre. Så det blev jeg da super glad for. Sådan der. Så der kan jo være rigtig meget nede i de her lommer her jo. Sådan der. Hov, der var lige noget bag i. Nu røg den helt derned. Skidt pyt med det. Her heroppe også. Og en stor, stor en. Et stort femtal af mig. Sådan der. Og vi har sprunget nogle sider over. Nå, pyt med det. Og der var der røget en dims ned her. På mit lår, kunne jeg lige mærke. Og sådan kunne man ellers bare blive ved med at pynte sin
sine ting her. Eller ikke pynte, men fylde ind af sine ting. Nu får vi lidt fra The Garden. Jeg tror lige, vi springer den derover. Og lægger dem herover i stedet for. Og hvorfor? Det er fordi, at så kan vi tage nogle af de ting, der er her for eksempel, og lave det til tags. Sådan så de nogenlunde passer sammen, jo ikke? Lille and. Kender I den sang? En and, en and, en lille and med vinger. Den er ret sød, faktisk. Det var min mor, der lærte mig den. Det var, hun gik på seminaret. Hvad hedder det? Hvad var det nu på et seminar, hun gik på? Det var de der... Hun skulle blive pædagog. Pædagogseminaret hedder det så, selvfølgelig. Og så kom hun hjem og lavede den, og jeg var flad af grin, da der var, hun lavede den. Så jeg må så vise den til alle, der har givet det at se på mig. Ja, jeg er skør, jeg er småtosset, og jeg ved det godt. Og ved I hvad? Jeg er sgu stolt af det. Det skal man sgu være, synes jeg. Sådan, så fik vi også lige pakket den ind. Og så kan vi jo altid... Se den her, den har en fin side her, den kan man jo lige klippe op og så lave til et tag også. Det er så fedt alt det her. Og dem her kan man også bruge til lommer, hvis det er det man vil. Lige sætte dem rundt på her igen. Altså der er jo uanet af ting, så jeg skulle også lige prøve dem her. Det er også for samme som den her. Der er bare sådan noget klister på, og så er det meget tykt chipboard. Så man skal selvfølgelig huske at få klisteren med af. Det ligner ligesom, at der sidder en blomst indenunder her, men det gør der jo selvfølgelig også. Og den er meget tyk. Nej, den kan vi ikke proppe hernede i. Det bliver for, det bliver sgu for tykt. Så med dem her, de er delt op. Nej, det er de ikke. Nu kan jeg da bare putte den ind i. Det er dyrt, 44 kroner. Og sådan nogle klistermærker. Okay, de sidder simpelthen sammen. Ved I hvad, så gør vi det, at vi putter dem ind her. Det kan vi ikke. Ved I hvad? Jeg tror lige, vi skal have det ned her til. Den tror jeg, det bliver. Det bliver altså meget godt. Sådan der. Og så kan vi putte dem her ind her. Så passer de i længden. Det var fantastisk. Og så får jeg lige at være sikker på, at man kan huske, hvad det hedder. Så kan man jo altid lige proppe den her ud over. Sådan der. Så kan vi ikke rigtig fylde mere i den lige nu. Udover at jeg skal have lavet en masse tag og en masse sjovt nede i og blomster og alt muligt. Men jeg tænker, at det er noget, jeg sidder og gør. Ikke for åbent skærm, men bag skærmen her. Og så kan jeg jo bare sætte det op, når det er, at den er færdig. Fordi nu har jeg jo også lagt nogle andre begivenheder op. Og husk nu, hvis der I ikke trykker på, at I gerne vil deltage, eller måske, så har I ikke mulighed for at gå tilbage til filmen og se det. Man skal ind og trykke på, at man følger det, eller ikke følger, at man måske gerne vil se det, eller at man gerne vil se det. Og Helle skriver jo, er jo ikke pædagog for ingenting. Ja, det er der mange af. Jeg er ikke pædagog. Selvom mange synes, at jeg burde gøre det, men nej. Og så skriver Tina, min barnepige sang den for mine unger, da de var små. Senere sang de den så for hende med sangen. Jeg kan en sang
der kan drive dig til vanvid. Oh ja, yeah. Jeg kan sang, der kan drive dig til vanvid. Jeg kan sang, der kan drive dig til vanvid. Lige præcis. Oh ja, yeah, den er god, den der. Puha. Ja. Men det er også den der med... Til jer, der ikke rigtig ved, hvad det er, så synger man en and, en lille and med vinger, og i det samme, så løfter man så også den ene arm. Og så er det vinger, og så er det så begge arme. Og når det så er gjort, så er det så det ene ben og det andet ben, og så er det rumpen, og så er det næbet til sidst. Og den er altså rigtig sød. Prøv engang at google den, eller gå ind og trykke. Jeg sidder og kigger på mig selv, når jeg sidder og filmer. Ej, kæft, mand. Hvor dumt kan man dog se ud? Ja, hvorfor ikke? Vi har da sgu da meget sjovt i dag, hva'? Åh nej, jeg har ikke alkohol i min kaffe. På i, ja. Nå, de damer og herrer, hvis der sidder en herre og kigger med. Det ved man aldrig. Jeg vil sige tak for i dag. Og næste onsdag, der laver vi så noget nyt. Og jeg kan ikke engang helt huske det hele. Lad os lige hurtigt gå ind og se. Jeg har ovenikøbet proppet det op i dag. Og så kan jeg ikke huske det. Fandme godt gået, pige. Der. Vi går lige ind og kigger. Jeg kan bare ikke huske, hvilken rækkefølge de kommer i, nemlig. Jo, på onsdag, der er det Tonic Studio Craft Kit. Og det er super, super lækkert, det kit, som jeg har fået her den her gang. Og jeg har bare glædet mig som et lille barn til, at jeg skulle have det. Og det endelig kom ind ad døren i dag. Så det laver jeg simpelthen en video med. Jeg laver nogle forskellige måder, man kan lave nogle kort på. Man skal være forberedt på, at filmen godt kan blive lidt lang. Og den næste, det er så, at vi laver et lille album. Det er så den 26. Og det minder lidt om det her. Det var et, jeg sad lige og legede lidt med her i går aftes. Det var meget sjovt, synes jeg. Så ja, det tænker jeg også, I skal lære. Så det var det. Men kan I nu have en rigtig dejlig aften, og hvis ikke jeg snakker med så mange af jer, så god weekend, når I kommer så langt, og god ferie, heller hvis det er, vi ikke snakker sammen, men det regner jeg stærkt med, vi gør, inden du tager afsted. Man har jo sine vaner, ikke? Og så skal jeg også huske at sige til nogle af jer, der er post på vej. Vær ikke urolig. Det er på vej. Ej, hvor det tordner her nu. Kunne I høre det brager? Prøv her. Og så må I alle sammen bare have en fortsat dejlig aften. Eller have en dejlig aften, eller en god aften, eller hvad I har lyst til. Og Helle skriver tak for i aften, og Lenny skriver tak for i aften, og også god weekend til dig. Tusind tak. Og Pia, hun vinker. Vinke, vinke. Kan I nu have det godt? Vi ses derude. Hej, hej.